ha dato agli italiani fiducia in loro stessi e ha dimostrato all'Europa che gli italiani sanno battersi e morire sul campo per conquistarsi una patria. Tuttavia, dobbiamo fermarlo. Franco Nero è Garibaldi, den tiljublede frihedshelt. Og Erland Josefsson er Cavour, politikeren, der forstod magtspillets regler. Calma, calma, state calmi. General, vi abbraccio a nome di 500.000 napoletani. Grazie. Grazie. Historien om Italiens fødsel, og historien om de to meget forskellige mænd, der stod fader til den nye nation. I TV2-serien Garibaldi. Følg med fra på onsdag kl. 20. Her ser de vores aftenprogram på TV2. Om et øjeblik er vi nær på naturen, denne gang om duehøgen. 2030, hvordan har vi det? Om voksne, tidligere blomsterbørn, der filmisk konfronteres med deres drømme fra dengang. Oplev en diskussion imellem voksne 68'ere og deres børn kl. 20.30. 21.20 er der film. Sommeren med Monica er en svensk filmklassiker fra 1952, instrueret af Ingmar Bergman. Om storbyens ungdom, der en kort og hed sommer oplever kærligheden i den svenske skærgård. 22.55 et kunstnerportræt af maleren Kai Linnemann og kl. 23.25 tirsdagens program. Duehøgen er en kraftfuld rovfugl i sit rette element og som jæger uovertruffen. Her kan de opleve fuglen, når den er på jagt, og desuden se, hvordan det går for sig, når de unge duehøge lærer de første spæde vingeslag. Og det kan de her, hvor vi er nær på naturen.